Ude i landbrugslandskabet er andelen af naturarealer meget lille, og derfor kan udtagning af ukurante eller uproduktive arealer i marken være et vigtigt redskab til at sikre en større naturandel og dermed flere gode levesteder for insekterne ude i landbruget. På mange bedrifter er der ukurante hjørner og kiler, som er tidskrævende og besværlige at dyrke med de store maskiner, vi kører med. Og når man ser på udbyttekortene, så kan der også være områder med for våd jord eller tørre pletter, som giver så lidt i udbytte, at det ikke betaler omkostningerne til udsæd, gødning, planteværn og arbejdsindsatsen. Det kan være en rigtig god idé at udtage de arealer til natur, til gavn for insekterne, når der alligevel ikke tjenes penge. Og dermed kan der også blive mere tid til at optimere driften af de produktive arealer. Hvis du overvejer at tage arealer ud af drift, så prioriter at udtage arealer, der enten ligger i kanten af marken, som giver et lavt udbytte, eller som ligger op af noget eksisterende natur. Typisk er det de arealer, der har den laveste dyrkningsværdi, eller som ligger op af noget eksisterende natur, der også har det største potentiale til at udvikle sig til gode levesteder for insekter og for den øvrige biodiversitet. Det er det her areal et eksempel på. Det her areal blev taget ud af dyrkning, fordi det var for vådt, og nu har det fået lov til at udvikle sig til et naturareal i stedet for. Det, som er sket her, og som er en rigtig god idé at gøre, det er, at det er blevet sammenhegnet med noget andet natur, og nu går der heste her og græsser. Det gør, at arealet udvikler sig fint med masser af blomster, som står selv helt herhen i efteråret og giver mad til insekterne og til en masse andet liv.